Ligner de nogen, der gerne vil tale med os? Hej, må vi spørge om noget vildt hurtigt? Hvis jeg nu siger formandskab i rådet, hvad tænker I så? Det ved vi ikke, hvad. Det ved jeg sgu ikke lige, vi skal tænke om. Der er EU, der er vi ikke helt stærke. Hej, må vi spørge om noget? Nej. Vi vil lige spørge om noget om EU. Ja. Nej. Hvis jeg nu siger EU, hvad tænker I så? Vi tænker på den europæiske union, som er et fællesskab på tværs af en hel masse europæiske lande. Hvis jeg siger EU, hvad tænker I så? Jeg tænker samarbejde og fællesskab. Hvis jeg siger EU, hvad tænker I så? Jeg vil sige fantastisk. Fantastisk, ja. Der er så meget at sige, men bare ordet fantastisk. Altså samarbejde. Ja. Der sker jo også noget her, hvor at vi får lov til at overtage noget i et halvt år. Har du en bud på, hvad det kunne være? Nej. Jeg tror, det er 12 eller 13 år siden, Danmark har haft det sidst. Eurovision. Nej, men jeg kan godt lide budet. Ved I, hvad det er? Okay, hvis jeg giver et hint, og vi har det i et halvt år. Formandskabet i EU. Ja! At Danmark har formandskabet for EU. Ja! Vi har jo formandskab i EU. Det bliver stort. De skal næsten lige trække et spørgsmål. Ja, hvor mange lande er medlem af EU? Det er 27. Ja, 27. Det er også, og det er hurtigt svaret, mand! Vi har lært det nu, Det er super, tak.